Goddag og velkommen til. Vi skal fortælle jer lidt om en vulkankæde ved navn Laki. De særlige skjoldvulkaner. Jeg sidder her sammen med Mathias og Kate. Jeg hedder Kate! Og vi vil gerne fortælle om Laki vulkankæden, der findes på Island. Ja. Og jeg skal starte med at fortælle lidt grundlæggende om den her vulkankæde Laki. Ja. Den ligger i det sydlige Island og blev dannet i 1783, da en 24 km lang sprække åbnede sig. Op derfra der kom der lavastrømme, som dækkede i alt 565 kvadratkilometer, hvilket er altså et rimelig stort stykke. Selvom at alt grønt og planter det forsvandt fra det område, hvor lavaen kom, er det dog i dag et smukt naturområde. Yes. Og så lidt omkring pladestruktur. Området ligger på konstruktive pladegrænser, og grunden til, at de store udbrud, som der skete for eksempel dengang i 1783, grunden til det er, at hvis et is og vand det kommer igennem skorpen og ned til magmaen, så sker der simpelthen en kæmpe reaktion. Lidt ligesom hvis du tager en pande, som er varm, og smider noget vand på, så sker der også sådan, at det flyver bare ud til alle sider. Men det er lige præcis det, der skete i 1783. Det var der det største vulkanudbrud, man har haft siden jordens sidste istid. Der blev dannet en revne, der var ca. 24 km lang. Kraterrækken sydvest og nordøst strømmede under elvelejene. Lavastrømmen flød hen over og tilintetgjorde gårde, huse og kirker. Samtidig med, at der blev frigivet giftige gasser. Er vi stadig i gang? Samtidig med, at der blev frigivet giftige gasser, der bevirkede, at græsset over hele Island blev ødelagt i dette år. Hele Europas klima blev påvirket efter det, fordi vegetationen blev beskadiget af de giftige luftarter. Man har altså anslået, at magmaet har haft et volumen på 12,3 kubikkilometer og har frigivet 10 millioner tons svovldioxid. Det er et virkelig stort antal, der er blevet frigivet, der har påvirket vegetationen helt over til Asien og til Østasien. Græsmangel og florforgiftning fra asken medførte hungersnød til husdyrene, herefter fulgte menneskene. Man havde endda overvejet at evakuere hele Islands befolkning, da Island var under dansk styre dengang. Jamen, vi vil bare gerne sige tak for vores fremlæggelse og for at få den her chance til at fremlægge. Nej, det vil vi jo så ikke helt, fordi at Kate, hun har også noget, hun skal have sagt. Det kommer så godt nok lidt efter, men jamen, det er også held og lykke med det. Ja, Kate. Ja!